alle sammen. Mød dagens maskot. Han hedder Charles. Jeg er det. Sing, sing, ding, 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 ding. Okay, lad os så komme i gang. Hej alle sammen og velkommen til dagens video. Jeg ved, at du helt sikkert kender den her. Man skal huske at behandle andre, som man selv gerne vil behandles. Og det er lige præcis det, som dagens video handler om. Nemlig, at vi behandler hinanden ordentligt, og at man opfører sig ordentligt generelt set. Og grunden til, at jeg laver den her video, er egentlig bare fordi, at jeg mener, at man klart skal behandle andre mennesker med respekt. Men jeg mener faktisk også, at man skal behandle andre mennesker, som man selv gerne vil behandles. Så jeg synes ikke, der er noget i vejen med, at man giver lidt her og tager lidt der, hvis man også selv er rede til ligesom at få samme behandling. Se, nu kommer den svære del, fordi vi er jo alle sammen meget, meget, meget forskellige. Og det er det, der gør det svært, fordi at alle mennesker har forskellige holdninger til, hvad det, at man behandler hinanden ordentligt, egentlig betyder. Men nu er det jo min blog, så her kommer mit bud. Se, hvis du har fulgt med i min blog indtil videre, så ved du godt, at jeg har nogle bestemte holdninger om forskellige ting, som rygning, det at man larmer og snakker i toget, eller andet. Så hvis du spørger mig, så det at have respekt over for andre mennesker, det betyder egentlig bare, at man lige tænker sig om, når man gør ting. Det er en ting. Den næste ting, det er, at man altid skal huske, hvad hvis det var mig? Hvad hvis det var mig, der gik ud over det her? Fordi jeg synes, det er en af de bedste eksempler, man kan give på det her ordsprog med, at man skal behandle andre, som man selv gerne vil behandles. Fordi når man står i en situation, og man tænker, det er fandme ikke okay, det han gør det her, det må jeg nok sige. Så hvis man er ærlig over for sig selv, prøver at kigge en smule indad, og så sige, hey, hvad nu hvis det var omvendt? Hvad nu hvis det var mig, der gjorde det her? Vil det være okay eller ej? Så det her med, at man egentlig bare kigger indad og får sagt, hvad nu, hvis det var omvendt? Se, det er i hvert fald mit eget personlige lille redskab, der gør, at jeg hver eneste dag prøver, når jeg står i en situation, hvor jeg bliver sur, eller ærgerlig, ked af det, eller kommer til at gøre andre mennesker ked af det, altid prøver lige at kigge ind af og så sige, kunne jeg have gjort noget anderledes? Ja eller nej? Sådan, så man ikke bare laver den klassiske og er hurtig til at pege fingre af folk, og så sige, hov, hov, det var din skyld, og det er også dig, der er et fjols. For det er selvfølgelig det nemmeste at gøre lige i situationen, man står i. Men hvis ikke man er i stand til at gøre det i det sekund og i det øjeblik, man er, så det mindste, man skylder sig selv og skylder personen, det er gået ud over, hvis det er gået ud over andre, det er efterfølgende at tage det ind, kigge ind af og så sige, kunne jeg have gjort noget anderledes? Er det egentlig min skyld? Hvad gik der galt? Prøv lige at analysere situationen. Det synes jeg, man skylder sig selv og skylder den anden person. Så det var dagens budskab, venner. Lad os nu behandle andre med respekt og opføre os ordentligt over for hinanden. Så går det hele meget nemmere. Og på den måde, så får vi også et meget rarere sted at være i det hele taget. Så tusind tak, fordi du så med derude. Jeg håber som altid, at det satte en lille smule tanker i gang. Og ellers så er det bare tilbage at sige, at til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt. I don't wanna know. You are the one thing, baby. So, the way